Hvorfor er det så skævt? Det er sgu ikke bare lige sådan, hva'? Nej, det er det altså ikke. Men der er stadigvæk lys, I skal få igen. Nej, du skal ikke gøre noget nu. Nu vil jeg lige have dig i rammen. Så zoomer vi ud. Så vi får hele hesten med. Never give up. Godt. Den er godt nok lidt skæv. Hvad er det, der er så skævt? Er det her ben, der skal... Den hælder? Ja, jeg tror bare, den er så høj her, så den skal lidt længere frem, eller hvad? Det var i hvert fald bedre. Og så skal vi bare lige... Prøv at... Ja, nu... Prøv bare at ride. Men har jeg tændt for den nu? Ja, prøv at ride. Så skulle den gerne følge dig. Ja, ja. Fordi så tror jeg ikke, den var tændt rigtig før. Fordi der blinkede den nemlig. Nu er den konstant grøn. Ja, vi har ikke fået den centreret 100%. Ja, man skal også øve sig lidt. Ja. Godt se, vi er lidt for langt derover. Altså, den tager lidt for meget derover. Ja. Kan man så dreje på dem her? Og så hvis jeg gør sådan. Altså, fedt. Åh, jeg troede, det var så nemt. Sådan der. Det var da bedre. Ja, jeg er ikke stolt. Man kan altså godt stille for den imens. Jeg tror, det er bedre at have den lidt for langt ude her. Ellers så cutter den lidt for meget. Ja. Vi prøver. Godt! Ja, godt. Så, undskyld. Jeg er spændt for at se det der video. Ja. Fordi jeg kan ikke rigtig se, hvor meget den... Nej, hvad billede den har med? Nej, det er lidt svært at se. Men det kan også være, at den skal være lidt lavere. Men det må man prøve for frem. Godt. Nu laver vi en opvarmning som om, at nu skal du redde et program. Og du skal redde... Kan du LA2? Jeg synes, vi tager LA1. Thank you.
Det har jeg gjort indimellem, og der ser det så fint ud. Med billedet? Ja. Og så flytte imellem til frem, uden at svære. Ikke gør andet. Ja, okay. Og lige stille. En hjælp. Forberedt.
rigtigt. Det er i hvert fald været sådan, at hele hesten har været der hele tiden. Ja. Og det kan godt være, at den er lidt for langt væk, ikke? Det er det jo nok. Måske lidt. Og så er det måske lidt skævt. Hvad kan vi lige gøre? Kan vi lige tage en lille smule af det her? Hvad siger den til det? Hvad skal vi en lille smule? Nej. Så går vi lidt ind. Vi bliver nødt til at eksperimentere lidt. Den er en lille smule stadig for høj der. Er den ikke det, hvis den... Oh, det er svært at se. Nu skal du zoome ud, ven. Zoom ud. Så må vi selv lidt ud. Så skal vi lige have den... Ja, ja, det er ikke helt skidt. Nej. Så, for det. Godt. Og få den fart på. Ja, så den, nej, det er egentlig godt nok. Den placerer den egentlig meget godt i mængden. Men det er klart, at der bliver jo nogle niveausforskel på en eller anden måde, ikke? Så når hun kommer op i den anden ende, så bliver hun klappet lidt. Og det tror jeg, man kan... Ja, men der er ingen undskyldninger her, så det... Men det er klart, jeg heller ikke får den til træet helt den der, da jeg startede. Ja. Ja, det er meget godt det her. Nå, vi prøver. Godt! Eller et. Ride nogle gode hjørner. Virkelig få en samlet sammen. Få lidt aktivitet ud igennem hjørnerne. Ja, okay. Prøv ikke at falde til venstre, når hun løber ud. Gerne ud igen. Du kommer bare. Og det er vigtigt i galoppen, at du ikke begynder at holde fast. Man skal hele tiden være løs. Lille smule frem med højre hånd. Ja. Ikke holde. Bare løsne. Ride lidt mere bagi og løsne lidt mere. Løsne lidt og ride lidt mere. Ride lidt mere. Løsne samtidig med, at du rider. Yes. Sådan. Helt lige. Ja, okay. Det tror jeg også. Ja, prøv at trage bare. Det er vigtigt, at du ikke bliver stiv, når du, fordi du begynder at ride program. For der er det, hun begynder sådan at forsvare sig lidt, ikke? Flyd alle steder. Lege lidt med siderne, også her i træningen. Lege, ja, rigtigt, og væk igen. Rigtigt, Helle. Vigtigt, at du ikke bliver passiv. Fordi så er det, hun begynder lidt på det der. Ja, løft hånden lidt. Og højre hånd på højre side, ride frem og rundt. Løft hånden, du strakte arm.